Men Signe, nu vil jeg sådan fortælle dig lidt om, hvad det er, at vi har gang i. Altså det der er, det er, at sådan kort fortalt, at kan man sige, man sidder og har de der skreven, eller man har det på et medie, men hele filosofien hos os, det er meget, at vi flytter over på mobile medier, så man kan lytte, og det kan være lydmagasiner, og det kan også være sådan kortere nyheder, så du kan tage det med dig, når du sidder i toget, eller når du sidder i bussen, eller du sidder i bilen, fordi alt er lige så, i hvert fald i bilen, så er det lidt svært at læse og sådan noget. Så det der med, at du faktisk, i stedet for at du sidder og spilder tiden, så kan du faktisk blive klogere på rejsen. Vi har lavet noget om, eller til skizofren, unge, der lider af skizofreni, hvor det er, når de sidder og får deres medicin, så kan de faktisk gå ind og lytte til, hvordan andre unge i deres situation, hvordan de håndterer forskellige dilemmaer, der kan opstå i dagligdagen. Så kan du se, så ligger der så altså det der med, at typisk den der med, altså så enten så kan man lige gå ind og søge, ellers vil der være sådan en kode, man lige kan scanne. Så nu starter den. Hvis folk siger, jamen jeg er lige stresset i dag, ikke? Eller lige for tiden, ikke? Jamen det er jo helt okay, det har folk det er jo meget normalt med. Men hvis man siger, ej jeg har det lige lidt psykisk dårligt i dag, så tænker folk straks, hvad fanden sker der? De tre unge. Og det her, det er så et af de der dilemmaer, som vi skitserer.